For over 10.000 år siden smeltede den sidste is, og Danmark dejligst voksede frem. Men så, i 1933, begyndte den nye istid. I Thisted op ved Limfjorden, hvor havet og fjorden ligger tæt ved køerne på markerne. Her gjorde ismejeristen sig rigtig umage. For som han altid sagde, når isen er god, er alting godt. Og så kaldte han isen premiereis. Sådan begyndte den nye istid. Og den er slet ikke slut endnu. For husk, i morgen er der en premiereis.